Hej, velkommen. Mit navn er Holst. I dag skal jeg til indflytterfest hjemme hos Rasmus. Jeg prøver mit nye vloggingkamera Canon M50. Jeg har lavet en video, den kan du se op i linket her i bioen, eller i linket op i kortet. Men tjek den ud. Vi skal afsted. Jeg skal lige have pakket nogle ting, og så må vi se, hvordan det bliver med de her nye, spændende nye kameraer. Jeg glæder mig. Se som lidt. Og vi optager. Det er godt. Og nu starter køle. Det er godt. Jeg har GPS'en til her. Og så er det faktisk bare at bakke ud. Okay, og vi tester lige lyset her og der. Ej, det ser jo godt ud altså. Jo, så det er jo godt nok. Så er vi sgu kørende du. Ah, sådan der. Den kom i den gale hals. Der er sket en lille bitte smule ændringer i planen. Det var sådan, så jeg egentlig skulle have hentet Miki nu. Men vi har misforstået lidt hinanden. Så jeg skal først hente Miki i morgen, eller at han kommer med toget selv. Planen er nu, at jeg skal køre direkte til Rasmus, og så skal jeg have læsset alt det her af. Og så skal jeg så hente Moller og Anne i Esbjerg. Så er vi sgu lige ved det broen. Og der kører en bitch forbi mig, som tror, at blinkeren den er til at sige. Nu kommer jeg fandme køre dig! Jeg er lige ved at være ved broen nu. Det er pisse dejligt, det kan vi godt lide. Det er dejligt, Bostervold. Jeg har sovet af helvede, og det er fordi, jeg har glædet mig. Og jeg har glædet mig voldmejt. Og jeg elsker simpelthen de her duer her. Folk de glover. De tænker, ja, ham der, han er tosset, han har kamera. Han optager. Hvad sker der for det? Det var grønt, så kan vi godt køre på. Så er vi ved at være ved det første stop, som er hos Rasmus. Hos Rasmus! Så lige om lidt, så kommer jeg til ham. Det er om 5 minutter. Og jeg tror, at det bliver i aften, vi optager. Vi bestiller det, dem foran vælger. Og i den seneste uges tid, det ved I så ikke, men det fortæller jeg nu. I den seneste uges tid, der er jeg simpelthen tænkt over, at jeg vil gerne sådan lige gøre den en lille smule mere spændende. Og lige se, om vi ikke kunne få... Få det til at toppe. Jeg tror, den har været der, når jeg siger det her nu. Men det er sådan så, at i stedet for at sige, jeg vil gerne bestille det, dem foran har bestilt, så vil jeg sige, hej, jeg vil gerne bestille en af hver. Så jeg vil bestille en af hver af det, der står på menukortet. Så må vi se, hvordan det går. Det kunne godt blive dyrt, og det kunne også blive sjovt, og jeg glæder mig allermest til at se Moller og Annes reaktion. Og selvfølgelig også Rasmus, når vi kommer hjem til hans lejlighed og spiser det. Og så må vi se, hvad han siger til det hele, eller hvad de siger til det hele. Jeg glæder mig i hvert fald. Der har vi ham. Det blæser. Kom ud af vinden som et spøgelse. Nå ja, ja, det kan man sige. Så jeg kommer hjem til Rasmus. Se, han er lige der. Så ligner min bil en bil igen. Jeg har fået tømt det hele ud her. Og nu skal vi altså over og hente Moller og Anne. Så jeg har lige en times kørsel, og så en time tilbage. Så men det går nok alt sammen. Så jeg på vej ind i Esbjerg. Det bliver så fedt det her. Det bliver så fedt det her. Så det er godt nok jo. Ja, jeg er på vej ind i Esbjerg, hvor jeg skal hente Moller og Anne. Jeg glæder mig som en lille barn. Jeg glæder mig som en lille barn. Der er henne lige om 3 minutter. Så er jeg kommet hjem til Moller og Anne, og nu skal jeg bare lige finde deres lejlighed. Hej, hej. Nå, men vi se. Anne? Ja? Hej. Åh, oh, hej. Så har jeg fået den med i bilen, ikke altså. Så skal jeg til Rasmus. Og Anne sidder på forsædet den her gang. Det er ikke så tit, at hun får lov til det. Hun skal kende sin plads, skal hun. Ja, der. Og okay. Og... Kom ind, stalker mand. Kom ind. Det er en lille motherfucker. Vi ses derovre. Så fik vi alt med? Jamen, jeg slæbte sgu da mere end det her. Har du taget mere, Anne? Jeg har taget mere. For helvede, Anne. Så er det lige den første midterste dør. Første midterste dør. Ja. Hej. Hej. Det er gave fra Moller til dig. Tak for det. Hvad? Der er jo ikke noget her. Nej, det er helt væk. Det er Anne. Er det fint nok, Molle? Mm-hmm. Er du okay? Er vi okay? Ja. Så kører vi. Vi er tilbage nu. Hop, hop. Og det, der sker nu, det er jo, at du er kommet til det punkt, hvor det er, at jeg ikke kan følge med mere. Jeg kan simpelthen ikke huske mere. Så, jamen,
Der er sket mange ting. Jeg har lavet noget risalamande, og så har jeg lavet nogle laksechokolade, og nu er vi på vej i seng. Vi har også spillet noget spil. Det kommer op på Rasmus' kanal. Vi har siddet og lavet noget på vores TikToks. Det er på vores TikToks. Og hvis I vil se mere, så skal I bare følge med i den her vlog her. Og husk at like, hvis I godt kan lide videoen igennem videoen. Ja. Okay, så godt. Bye bye. Bye bye. Godmorgen. Jeg er ikke frisk, men vi er oppe. Og ja, vi står lige på Rasmus' terrasse, for det har han fået. Rasmus står derinde, og vi skal hen og rydde op. Og så skal vi gøre klar til, at der kommer flere gæster. Ja, og så skal vi have noget lækkert, lækkert julefrokostmad, et eller andet. Så det glæder jeg mig til. Og så skal vi rafle, og vi skal lige ud og handle lidt og sådan lidt. Ja, men I får at se, I får at se. Så vi ses lidt senere. Så har lige fået mit kamera Rasmus hen over altanen der. Så nu er jeg på vej over til bilen. Og nu begynder det at regne. I'm singing in the rain. I'm singing in the rain. Got smile on my face. I'm unhappy again. Nå, du får den lige. Ja. Dandi, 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 dandi. Kan I huske ham? Ham Mikkel fra Mikkels blog. Ja, ja. Jeg elsker autofokus i det her kamera. Jeg har faktisk købt det samme kamera, som Holt han har. Fordi jeg sang til skulle. Men jeg forstår bare ikke. Det var rigtig situation. Det var fedt, at den kunne fatte det. Hvad er det, jeg ser? Det er din fafa. Don ha. Dot com. Folk elsker det. Dan di da di da di dan di da di da di dan di da di da di da. En dag efter jeg flyttede til Sjælland. To dage efter jeg flyttede til Sjælland. En måned efter jeg har boet i Sjælland. Skal vi have vodka, røvhuller, mand? Fuck! Sådan er det, når man har boet der et år. Jeg hader det da, at du virkelig sidder og snakker om et eller andet på video. At du siger et eller andet på video, du har gjort et eller andet på video. For eksempel, når mig og Gulle tidligere, vi har lavet sådan noget, kan det blendes? Mm. Så har vi blendet en helt McDonald's-afsnit, hvor vi kun blender McDonald's-mad, ikke? Og vi har blendet en Big Mac. Kan I ikke blende Big Mac næste gang? Så se dog videoen! Lad være med at se videoen halvvejs færdig, og så skriv. Altså for helvede, så se videoen færdig. Og det er også derfor, I skal se hele den her vlog færdig, og så tryk på klokken, og tryk på like, og... Ja, som udvendt nu. Undtaget de gode serier. Ja. Det er alle de gode serier, jeg har stadigvæk. Så det er de gode serier, der er tilbage, okay. Yeah. Det, I skal gøre, det er, at I skal logge på jeres søster, jeres brors, jeres mors, jeres fætter, jeres kats profil. Og så skal I få dem til at subscribe til kanalen og like den, og det... Er det, I skal? Vi har en Mickey, Mickey, Mickey. Hej, Mickey! Jeg skal lige vente lige to sekunder. Yes! Goddag, Mickey! Goddag, goddag, goddag. Er du klar på en ung øl i aften? Ja! Jo, vi er tilbage! Vi er tilbage nu. Pop, pop på den klop nu. Pop, pop, lad den røv gå. Sådan her. Lidt mere. Vi er tilbage igen efter at have været ude og handle ind, og nu skal vi bare lige slappe lidt af. Morten, jeg har en nikotin addiction. Det er rigtig godt at være her i dag. Jeg glæder mig super meget til at æde rejer. Jeg mener det. Så er vi kommet i gang med noget. Hej. Så er vi kommet i gang med, vi skal til pakkeleje nu. Og vi er i gang med at pakke. Moller har taget vloggen over sammen med Morten Laursen. Så vi ikke kunne starte. Så er det tid til pakkeleje. Er du klar? Ja. Hvad så? Ikke så meget. Har vi det godt? Om du er klar til pakken af? Ja, jeg er klar til pakken af. Jeg tror, jeg skal have den store... Nå, nej, det er mig selv. Den pakke der. Den her? Ja, den der. Prøv lige at tage den. Bare prøv at mærke den. Er du tung? Ja. I forhold til den størrelse, ikke? Så er den. Hvad fanden sker der? Okay, jeg tager hans kamera igen. Hvorfor er det altid mig, jeg ender med at kigge på? Jeg håber, I er så glade. Morten, du er et år yngre end mig. Hvor gammel er du? Jeg er fra 97. Jeg er 98. Ja, så er Mikael Nyssen. Lille dreng. Lille Disman.
Basically gamers, vi er hjemme hos Rasmus. Jeg har taget hans vlog over, ligesom jeg altid gør. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg ser på en lille dreng. Skal vi kysse? Please, Holst, ikke tage med din cringe compilation. Den er her, der er en herovre. Under Morten. Hvad? Nå. Så er det blevet desserttid, og det er risalamande og is til nogle af de der, der vagespiser. Og Morten Larsen tager imens vi spiser. Ja, ikke hvor. Det er ikke fordi, jeg er veganer eller ikke kan lide at spise ting, men jeg er den eneste, der ikke spiser noget ved bordet lige nu. Så sidder bare som sådan, lad være med at røre mig med foden, det er ulækkert. Så imens de andre skovler og guffer sig iser, så kan jeg fortælle jer, at forældre be like, det er ikke pænt at drikke på YouTube. Hvis du skulle... Hvis du skulle... Måler du? Hvis du skulle... Fuck, jeg nej! Altså sådan en tronebesked, jeg også kan jo ikke med. Beskriv din is med et enkelt ord. Fast. Nej, Anne, der er børn, der ser. Måler, hvis du skulle beskrive din risalamande med et ord. Ja! Måler, der er børn, der ser med. Jeg kan ikke få min... Skal ikke meget sige noget, så ses vi en gang en eller anden person tager fat i kameraet igen. Holst, hvis du ikke tager det her make-up, kan jeg love dig for, så bliver jeg hissig. Wow, jeg så jeg slet ikke. Jeg har lige taget Holsts kamera, fordi jeg skal lige vise jer noget mega fedt. Nu er der sikkert mange derude, der tænker, Morten, hvordan i alverden kan det være, at du lige pludselig er endt her? Hvordan kan du være sammen med så seje mennesker, som alle sammen abonnerer til Morten Larsen? Holst, du kommer 100 pæk til at sætte noget ind her. Det skal jeg vise dig. Jeg har lært en hemmelig dans, som gør, at alle kommer til at falde for dig. 1, 2, 3. Lige slet være med at tage dig med i din cringe kommer. Oppan Gangnam Style. Hej Holst. Hvis I ikke ved, hvem jeg er, så er det bare synd for jer. Holst er lige nu forsvundet. Han er virkelig sådan literally weak. Vi er færdig med at spise nu, og nu hygger vi bare. Og jeg vil lige vise jer noget. Det er hyggeligt det her, og nu skal jeg... Jeg kan høre i min øresnegl, at vi har en ekstra mand, han har noget at sige. Vi lytter lidt til, hvad han har at sige. Jeg siger til jer, der er en større flod af diarrhea derude, end jeg nogensinde har set i mit liv. Altså desværre ved Gud, den gade derude, den var hvid engang, det er den i hvert fald ikke mere. Jeg siger, at den bunke og lort der, den har aldrig lignet noget i. Det er ret her, så det kan ikke holde ud med. For satan, jeg tror, at Holst drukner derude. Ja, jeg tror, vi blev afbrudt, og vi skal over til vejret lige med det samme. Er det på? Ja. Fucking rejser! Sport? Yes, jeg tror, vi blev afbrudt endnu en gang. Beklager det rigtig dårlige program i dag. Vi hopper direkte videre til sporten. Det var sporten. Jeg tror, vi bliver lukket for i dag. Tak, fordi I har set med på The Shit News. Du, Miki, hvad laver du? Er det bare dejligt at ligge der? Okay. Vi skipper skoene vel. Vi skipper skoene vel. Lille bit tismand. Du skal ikke være nervøs, nu skal vi snart i seng. Du skal ikke være nervøs, for vi sover hele natten. I må sove godt alle sammen. Godmorgen! Hej! Hej! Hvad så? Muskles is getting bigger. Muskles getting pumped. Godmorgen og velkommen til søndagen. Den afslappende dag. Oprydningsdagen. Hvad kan man sige? Hvad siger du, Larsen? Den her jeg ventede på at blive optaget. Jeg ved ikke, hvor lang tid. Min tænder er frosne. Det er fucking dejligt. Mm. Jeg tror, Moller han overtager vloggen. Det plejer han at gøre. Igen. Ikke nu, men senere. Æbleskives. Æbleskives. Rasmus' nye video er lige kommet ud. Og Morten, han sidder oppe og helt spiller GTA. Hold kæft, man. Hvor er det dårligt timing. Åh, mit liv, man. Og hvis folk spørger efter mig i kommentaren, yes, my muscles are getting bigger. Hej. Som I nok kan forstå på det, så er vi på vej væk fra Rasmus af, så farvel Rasmus! Farvel! Så tørrer vi! Kom godt hjem, jeg får dig tætte! Bye bye! Det kommer i morgen jo. Så er vi kommet hjem til Moller, og vi skal sidde og spille lidt PlayStation 5, for det har han fået. Og hvis I ikke har set det, så kan I gå ind på hans gamingkanal, der hedder Moller! Molle? Som også vil være oppe i kortet et eller andet sted, enten, jeg ved ikke, om det er der eller der.
godt se på mig, det her. Det tager vi lige. Så frisker vi op. Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her dag her. Vi tænker, at vi lige vil gå op og spille lidt PlayStation, og så skal jeg også køre. Så siger vi farvel til Moller. Bye bye. Nu er jeg kommet hjem, og så vil jeg bare lige sige, husk at like videoen, hvis du kunne lide den. Og hvis du ikke allerede følger mig på Instagram, så hedder Holst2012. Hvis du ikke allerede abonnerer på kanalen, så gør det nu, og husk at trykke på klokken. Husk, du også kan blive medlem, og så er der bare at sige, mit navn er Holst, og vi ses.